Jeg vil lige, når jeg henter kompasset, vise jer, hvordan man indstiller et kompas og bruger det. Så får I så et kortudklip. Så man kan altså ikke se på kortet, hvor jeg er henne, så der er heller ikke så stor mulighed for at snyde. Derfor siger jeg til jer, følg kompasset, stol på kompasset. Fordi det er rigtigt, det er ikke jeres hoved, der er rigtigt. Det er helt sikkert. Kompasset viser mod nord, der hvor den røde pil er. Og I tror måske, den er lige helt moderne altså. Der kommer man frem med nogle gode idéer, synes jeg, og nogle sjove sætninger, vi lærer. For eksempel, hvorfor er det rart, hvis man kan få lys? Og den teori, den kunne jeg godt tænke mig efter, hvor det kunne lade sig gøre virkelig. Og derfor er det nemt til det kunne lys. Ikke for at blive illersledet, det regner jeg ikke. For min egen psyke, så for at vide, hvordan jeg selv og andre, de reagerer i en presse fysisk og psykisk. Ved det tredje punkt, der vælger I så, der kommer en, der kommer til at stå der, og det får I et lille kortudklip over. Men I får også kun det kortudklip på det punkt. Så lad være at tro, at I kender området, og I ved sgu godt, hvor det er. Og så går I derop, og så mødes vi et andet sted, og så ses vi på søndag aften dengang. Det går altså ikke. Men stå på kompasset, gå til de punkter, I skal. For I får nemlig 3 kompasser. I får en fra det punkt, I udgår fra. Derfra skal I gå til et punkt. Når jeg ved det punkt omstiller et kompasset, går til det næste punkt. Så det er ikke sådan, at I siger, at jeg ved godt, det er deroppe. Fordi vi har et op hvor I starter fra. Så I kan da ikke lægge kompasset fra ind til det sted, hvor I skal hen. I bliver nødt til at følge de punkter, som I får angivet. Og I skal heller ikke stille kompasset ind, før I når punktet. Når I går fra et punkt til et andet, så går I op. Det første, det kan jeg godt sige med sammen, det er en kirke. Når I går op til en kirke, så når I kommer til kirken, så stiller I kompasset i en ny kompasret. Går så til det næste punkt. Til det punkt stiller jeg kompasset igen, går til det sidste punkt. Og det har I et kortklip over. Og det er simpelthen for, at vi vil være sikre på, at I møder lige præcis der, hvor vi vil have I skal ud. På den øverste kant af kompasset, der er der gradeantal på midten. Og der er gradeantal under jer, så de må nede under, der er streger. Og stregerne, dem glemmer jeg bare. Det har ikke noget at gøre. Der er 360 grader inddeling op på, og der er 6400 streger nede under. Men glem de streger. Den bruger vi i hvert fald ikke. Måden man så gør der på, det er, at man får et vist antal grader. Vi kan sige 200 grader. Så stiller man kompasset ind her. Og der er sådan en selvlysende plet ovenpå. Der stiller man så 200 grader ind på. Og nu er det lidt svært at se, men det er ikke noget til at se, undgå at se, når I har kompasser. Ja, der skal I bruge til det. Så det skal I have i hver uge. Så er I med grader i på. Hvis vi så siger, at der er 200 grader, så er der nordpilen på kompashuset. Det skal passe med nordpilen. Den rigtige nord. Det er der, hvor nordpilen peger mod. Det vil sige, at når man står sådan her, så kan alle se, hvis man ser her, at pilen der peger den vej, og nordpilen peger deropad. Det vil sige, at de er ikke i samme retning. Derfor drejer man kompasset sådan her til nordpilen, og den kompassens nordpil er sammen. Så sige 200 grader, det er altså den retning i øjeblikket. For det er den retning, man skal gå i. Men nu tager regn af. Men hvis du står her og kigger, og så finder hen, så ser du kirken. Når du så får en ny punkt, og du står måske 10 meter forkert, det kan du godt komme til. Så når man er hver 10 meter i terrænet i forhold til kortet, det kan du sgu ikke se, og det kan jeg heller ikke se. Så kigger du ud af, så får du et nyt punkt. Når du så kommer ind på 100 meter af det punkt, så kan du 100% se det. Og så kan du sige, at jeg kan lægge 100 meter den retning. Men det kan man ikke vide. Det kommer også an på, at selv du kigger op, så går du går ikke den lige linje. Du skal lige ud om en å, og skal lige hoppe over det træ og sådan noget. Så hvor fanden var du henne? Så er du gået 100 meter ud. Når der er slet ikke det hen, så går du skævt. Så altså 10 meter fra, altså hvis I går 10 meter galt, så er I slut. Så behøver I ikke at tage det mere. Det er graden, der er nogen, der er 360, nogen, der er 400. Ja, 360, men 400 det er nye grader. Når I kan have et kompas, der er 360 grader, så står I på den med her. Lige nu. Ja, det er ikke 400. Det er ikke noget, det er det mest normale nu. Nej, det er ikke det mest normale nu. Det er det, man prøver at indføre nu. Fordi søværende og alle de smarte der flyverne, de kører efter 400, og det kalder man nygrad. Men hverken forsvaret eller civile klubber er gået over til 400 grader. Jeg ved godt, der er mange civile,
orienteringsløb, der er på 400 grader, men det er ikke accepteret af teamforbundet eller orienteringsforbundet. Der er det ikke accepteret med 400 grader nu. Og vi kalder den løbgrader, men de andre kalder den 400 grader. Ja, det er de her kompasser, som man efterhånden er små. Ja. Det er også muligt, jeg tror aldrig købt kompas. Men det er sikkert rigtigt nok, så kører vi bare, hvis der ikke er nogen, der har 360 graders kompas, så tager jeg bare et 400 graders kompas, og så passer det. Og så tager jeg, så hvis jeg skal ud og finde en, så ligger jeg bare med eget ind og finder det, så går det. Andre ting. Hvor mange har nu ikke et kompas, så? Det var dårligt spørgsmål. Jeg tror nu alle sammen skulle have kompas. Var det ikke med i det? Jo, det er rigtigt. Fordi hvis tænker sådan, at jeg siger til dig, at nu går du over til den der retning, hvad vil så gøre? Jeg siger, jeg skal lige over til, så siger jeg, nej, jeg med dig, så kommer jeg ikke derover. Nu må man ikke nok gøre ved det, og så I kan låne mit kompas, hvis det går helt galt. Men husk de ting, som der bliver sagt på kurset, det skal man have med. Det er for nogle kompasser ikke så vigtigt, men det kan være, at det blev det, hvis I bliver sendt ud af det. Sådan noget lort. Fordi man kan ikke, hvis man går 10 km, det kan man altså ikke se første gang, man kan ikke. Der skal man være heldig, at man har gået i deres sale 2 år. Der kan være det. Men så der er nogen, der har et kompas, der ikke er 400 grader. Hvor mange kompasser er der er 400 grader? Lad os lige se. Ja, der er nok, tror jeg. Der er nok. Så laver vi på 400 grader, og så får hver gruppe. Så får hver gruppe på 400. Så må I låne kompasserne ud til hinanden, så han får 400 grader. Hver gruppe. Kompasset, så er der heroppe i toppen, og det er der også på jeres. Det er i hvert fald, der er en prik eller en streg oppe i toppen, og det er der, hvor nord, den altid skal være. Ikke? Altså, det er jo, hvis man står her, ikke? Så vil sige, nord er altid den retning. Det vil sige, at kompasset peger altid mod nord. Altså den midten af kompasset peger altid mod nord. Det gør den jo ikke, vel? Men man skal dreje sig ind, så man gør hele tiden. Ikke? Når du så stiller, og det er selvfølgelig, når kompasset står på 360 grader, skal vi sige. Når man så stiller det på 200 grader, så skal du ikke gå mod nord, vel? Så stiller du kompasset på 200 grader. Okay. Når så at du har gjort det, så kan du se, at den nordpil, den magnetiske nord, og pilen i kompashuset, de passer jo ikke sammen. Derfor drejer du kompasset. Altså det jeg sagde, 200 grader, det er den vej for mig nu. Det skal også være, fordi der så er der noget galt. Få, der vil gennemføre den, hvis vi bliver ved med at køre på nu. Også med evalueringer, bare selvom vi sidder inde. Det er folk meget træt nu. Så får I nu tiden fra nu af, og så frem til 6:15 til jeres egen diskussion, og jeg vil foreslå, at alle lægger sig til at sove. Der skal hele tiden være mindst 2 mand på vagt, således at vi kan blive vækket 6:15, og I selv kan blive vækket 6:15. Jeg stoler ikke på, at hvis jeg sætter den her tal væk, så vækker jeg 6:15. Derfor skal der hele tiden være 2 mand, og ikke kun 1 mand, som sidder og nikker. 2 mand, og så laver I en vagtbruste her igennem. Ikke? Altså, det bliver 20 minutter til hver. Og så kunne I jo passende gøre det med dem der, de 4, der lige har sovet, de kan snakke på den. Det finder I ud af. Indbyrdes ikke lige ved demokratisk vis, at lige hurtigt sige, hvordan I gør det. Men der skal være 2 mand vågen, for vi vil ikke have det sidste moment, det er, så det skal simpelthen køre på et bestemt tidspunkt. Og der vil vi ikke have, at vi ikke kommer på sent til det, så bliver det altså, vi skal have det kørt på det tidspunkt. Så 6:15 skal vi vækkes, og der skal alle op. Men gentager, der skal alle op. Og om man så vil være med på det tidspunkt, det finder man ud af. Men altså alle er op kl. 6:15, vi bliver vækket 6:15, sådan så vi er klar til at køre herfra 6:30. Nogle spørgsmål til det? Nu har noget, som I vil have på den her frost på den sidste fase. Men I har med jer selv, at I ved, at I er lidt harme over noget nu. Tænk lige over tingene, og så skriv det ned, sådan så I har det i morgen også. For
hvis den først er overstået i morgen, og kurset er helt overstået, så siger man, at det var sgu godt nok. Men hvis I har noget nu, ikke, hvor I det frister ændring, så skriv det lige ned. Fordi man er tilbøjelig til, når kurset er slut, så siger at pyt, nu er det sgu overstået, så giver vi sgu ikke at have noget med det at gøre. Og men, det skal også sådan, så vi kan få en tilbagemelding, sådan så vi kan se, hvordan I har følt det. Det er sådan set det vigtigste, at vi ved, hvordan I føler det, når vi laver en bestemt ting med det. De danner altså noget indtryk, når vi ser derude. Derfor vil vi se, om I har dannet jer de samme indtryk, eller om I måske har narret jer selv, eller et eller andet. Det vil vi se, altså ud fra jeres kritik og jeres ting og sådan noget, så kan vi jo se altså det, som vi synes, og det, som I synes. Det sammenligner vi så, og så prøver vi så at lave en konklusion på det. Så hvis I har noget, så skriv lige ned bare nogle stikord, så I kan huske det om morgenen. For det som I alle sammen siger, jeg kan huske, at jeg tænker, at jeg gider sgu ikke give. Det husker jeg om morgenen. Det gør jeg altså ikke. Det er praktisk erfaring. Lige snart kurset er færdigt, det er på alle kurser. Når man har været hårdt presset fysisk, så når man kommer hjem og ind i varmen, og man har det godt og sådan noget, så tænker man, at det var sgu et godt kursus. Man husker kun de sjove ting. Det skal vi selvfølgelig også have frem, men det skal altså også være alle vågen bag, vi skal have. Hvad går du i morgen? Skal vi spise gulerod og spise, når vi skal køre? Jeg ved ikke, om der er gulerod i morgen. Men som sagt, jeg ved ikke, om Paul og så Jan, de kan finde ud af at lave de der barkort. Det kan jeg nok ikke lige skrive en seddel. Således at hver mand, I skriver det på en seddel, sådan så hver mand ved, hvem han skal væk. Og de får så udløbet lidt ud til, som jeg skal ikke finde bare op med. Time 35 minutter. Hvad laver I der her? Der skal være 2. Ja, men vi har ikke fået lige skulle rejse os. Ja, men altså, I får ugen nu. Jeg spørger mig et spørgsmål, der er ikke et spørgsmål, så får jeg en uge nu, så laver I en barkort. Vildt hurtigt. I skal være sikre på, hvem der vækker hvem. Jeg ved ikke, jeg skal ikke. Jeg var først i dag.